Tak for det. Vi har lavet en træningsapp, som du får gratis adgang til gennem dit medlemskab i centret her. Vores app er til for at sikre, at du laver øvelserne rigtigt og bruger udstyret korrekt. Ja, og er du ny, så har vi lavet nogle infoprogrammer, der giver dig et sted at starte. Og er du en af de mere erfarne, så kan du nyde vores funktion, hvor du har mulighed for at track din træning og sikre din fremskridt. Generelt så er vores app med til at sikre, at du får meget mere ud af dit medlemskab og får meget mere ud af din træning. Efter flere tusind timers personlig træning ved vi, hvad der skaber de bedste resultater. Den viden har vi filtreret og gjort let tilgængelig for dig, til når du skal bruge den, hvor end du skal bruge den. Vi ønsker at hjælpe flest muligt med at forbedre deres sundhed, og samarbejde her med dit center har gjort det muligt for os at skræddersy appen specifikt til jer. Appen kommer til at indeholde videoer og vejledninger til alle øvelser og alle maskiner. Den giver mulighed for at tracke din træning, introduktionsprogrammer og meget mere. På den måde sikrer vi, at du kan træne effektivt, og du kan tracke og følge din udvikling over tid. Normalt så vil alle de her funktioner kræve en betalt adgang, men fordi du er medlem her i centret, så får du det gratis. Du har taget skridtet og har meldt dig ind i fitnesscentret her. Herfra skal vi nok hjælpe dig med at komme godt i gang. Og hvis du lærer os, så skal vi nok hjælpe dig helt i mål med din træning. Ja. Så klik på linket, kom godt i gang og lad os guide dig hele vejen fra indmeldelse til resultat.